Vi har her en CD med en masse riller, som ligger tæt ved siden af hinanden. CD'en bliver så ramt af hvidt lys, som består af alle bølgelængder. Her har vi det røde lys, som har en stor bølgelængde. Det blå lys, som har en lille bølgelængde. Og det grønne lys, som har en bølgelængde, der ligger sådan lidt imellem. Så kan man regne vinklen ud for de tre lys ved hjælp af vores gitterformel, som hedder sinus til V lige med lambda divideret med d. Her er d vores gitterkonstant, og lambda er vores bølgelængde. Og jo større bølgelængden er, jo større bliver den udgående vinkel, da d er konstant. Da det røde lys har den største bølgelængde, må det altså også komme ud den største vinkel. Det blå lys har den korteste bølgelængde og må derfor også komme ud i den mindste vinkel. Og det grønne lys ligger sådan cirka midt imellem og må derfor også komme ud i en vinkel, der ligger cirka lidt imellem. Hvis man kigger på CD'en heroppe, som det ser ud nu, så vil man kun kunne se det røde lys. Men nu er det sådan, at det hvide lys bliver reflekteret over det hele på CD'en. Og det betyder altså, at man også kan se det blå lys og også det grønne lys.